Og velkommen til Kagebimmelsesbloggen, hashtag part 5. Og i dag er det så den sidste, så vi laver en special udgave, hvor det simpelthen er mig, der har købt nogle, købt en kage. Og så har de så bindt for øjnene, og så skal de så smage, hvilken kage det er. Og det er sådan en meget speciel kage i forhold til sådan nogle basic nogen. Så vil jeg lige pakke ned. Okay. Jeg tror, jeg glæder mig. Det gør jeg godt nok, og jeg er mega spændt. Det er her så der. Åben. Ja, jeg har åben mund. Ja, i hvert fald noget banan. Jeg kan bestemt smage noget banan, det kan jeg ikke. Og flødeskum. Og noget meringe til. Ja, og sådan noget. Og så små chokoladekugler. Sådan noget creme også. Så jeg tænker lidt, det kunne være en form for roulade. Nej, det ved jeg ikke, om jeg faktisk tror det om. Ja, jeg skyder. Ej, må jeg lige få en bid mere? Er vi enige om, at det er noget banan? Ja. Ja, det er noget med banan. Ja. Men der er jo noget med orange, det er du ret i. Jeg er så sikker på, at det er en roulade. Ej, jeg gætter på en. På en. Fuck, den smager godt. På sådan en banankage. Jeg gætter på en banankage, sådan en special edition med flødeskum og meringues. Ja. Nu må vi godt tage dem af, ikke? Jo, hvad er dit bud? Hey. Jeg har sagt bananrullade. Okay. Og min er en banankage med meringues. Limited edition. Ja, limited edition. Er det det? Okay, Pia, I må godt tage det af nu. Hvad er det? Det er en bananrullade. Julie. Piss os, mand! Sådan! Fuck, mit hår, det er så godt nok. Og der kommer så kom et billede ind her, fordi at nu har vi jo spist lidt, fordi pigerne har svagt nogle bidder. Så der kom et billede ind fra før vi sådan begyndte at spise, ja. Nemlig. Og det er så den sidste gang i dag, som sagt, og det er vi meget ked af, men vi har været rigtig glade for at lave de her. Ja, det er skide hyggeligt. Helt bestemt. Og vi kommer til at savne det. Meget. Det også jer. Ja, og jer. Alle. Ja. Og vi kan klart anbefale den kage. Ja, det må jeg sige. Den er fra Vestbyens Bageri i Ikast. Ja. Så, det var det sidste. Nu er jeg snakket. Ja, det er så trist. Ej, jeg kan ikke, Pia. Tusind tak altså, fordi har set med tak. Her de sidste par gange. For jeres støtte og for jeres support. Og det er meget glad for. Måske en dag senere i livet, kan det være, at vi igen opstarter den. Ja, men I kan stadig følge med på vores offentlige Snapchat. Den vil være at køre det hele tiden. Ja. Vi har ikke så mange venner, men I må godt at drenge. Jeg tror, vi har én ven, så I er meget velkommen. Vi gerne. Ja, men endnu en gang vil vi bare sige tusind tak for alt, alle sammen. Ja. Vi elsker jer. Vi spiser kager, der smager.